Bjarke. Jeg bliver spyttet lidt i håndfladerne. Ja, de er jo lidt klamme, den gælder jo lidt penge, ikke? Det må man sige. Det gælder nemlig æren og 50.000 kroner. Michael, er du klar? Ja. Det er 6 armhævninger i strakt arm. Michael, jeg tæller dig ned fra 3. 3, 2, 1. Sæt i gang. 1. Michael, det var første forsøg. Du har 2 forsøg igen. Michael, jeg sætter dig i gang igen. 3, 2, 1. Værsgo. 1. Der bliver kæmpet. Hold da kæft. Michael, det er 50.000 kroner, der er på spil her. Du har endnu et forsøg igen til en værdi af 50.000 kroner. Det er ikke noget, man giver op, vel? Skal det være? Nej. Det var aftalen. Aldrig. Du talte om noget vilje, Michael. Er det den, der skal findes frem nu? Viljen frem for armkræfterne. Michael, er du klar? 3, 2, 1. Sidste forsøg. 1. Kom, det er ned.